Se, så bliver der jo lige ryddet op her. Og det er jo dejligt, når pigerne lige går i gang med det. Hov, hvem står lige her? Det gør Pelle sgu da. Ah, Pelle-dreng. Ah, har du set Ishi her med ude? For flagerører her i vinden. Se, hvad de er i gang med at rydde op, pigerne. Ja, så er du bare en del af det, så er du her bare, ikke? Sammen med de andre. Og ja, der er heste derude. Du kan bare komme med os, du. Kom, dreng. Og tag lige Honey og Smiller med os. Honey og Smiller, kom. Nu skal jeg bare se Ishi, han har sådan et sted herovre. Og pigerne. Nu skal bare se, Pelle. Ishi, han har sådan et sted herovre. Hvor det er, at... hvor han går ind. Og Pelle havde det jo svært med at drenge og sådan noget, ikke? Men det går jo til synligheden meget godt, jo. Ja, ja. Lidt sådan der. Lidt rejst ryg, men du kan se lige så snart, at man skal lige undersøge, hvad han dufter af, og så skal han sikkert lige lave en streg ovenpå, ikke? Og det er jo fint, at han gør det der. Jeg skal bare lige flytte snoren her. Sådan der, så er det nemmere for, ikke? Sådan der, lige op og slå en streg, ikke? Nå, kom dreng. Det her, han er, det er, at han er gået derind. Den her remise der, det ved jeg. Det gør han hver dag. Altså Ishi. Ligesom hans lille domæne derinde. Så går han lige derind. Slår en prut og en... og en fis. Og en streg. Og der så, om lidt så kommer han ud igen. I kan godt se, der er faktisk hegn. Nu kan I høre ham. Nu har han pruttet, ikke? Nu. Der var lige den der tilbage, du ved. Pelle, kom. Det er forbudt derinde, og du hedder ikke Bud. Kom, Pelle. Det er sgu godt, du ikke er højere, så får du stået, du. Han lærer jo rigtig, rigtig meget af Pelle, egentlig. Bare det her med, når han skal lege, og andre hunde smiller ud. Prøv at se, hvor glad han er. Det er jo også piger, ikke? Det er lidt nemmere for ham. Hun er 10 år, hende der. Hun er 8, ikke? Og han er 7. Det er jo pensionistklubben, det der, ikke? Ishi er jo et år 7 år, så det er sådan en rigtig pensionistklub, det her. Men de hygger sig øjensynligt. Hun graver, kan jeg se i hånden der. Pelle, han kører bare med halen. Folk er glade. Hun er da sød og lækker, hende der. Hun er jo sådan en lille hissiprop, som jeg er. Det er man, når man er terrier. Og det er man også, når man er gravhund. Så er man jo også en lille hissiprop. Men på den gode måde, kan man sige. Og hvis man lærer at kontrollere og styre det, så er det egentlig en meget fedt. Det var bare lige for at vise jer, at dit Pelle får altså også den her frihed. Kan I se, snoren er der, den ender der. Den er ikke mere end 4 meter lang, den der, hvad? Smiller, kan du så komme ud? Smiller, ud! Tak. Og Ishi, han kommer om lidt, ikke? Men han får den her frihed. Ronny, kom. Smiller. Han får den her frihed at være sammen med dem, fordi det skal han jo også kunne. Og det giver ham jo mange, mange en større følelse af. Kom, dreng. Det giver ham jo en større følelse af, at okay, der er sgu styr på det, og hvis jeg bliver bange og nervøs og alt det der, som er jo i bund og grund det udmunder sig i, det han laver, ikke? Når han laver de her udfald. Så er det bare fordi, han er nervøs, jo. Så ved han, at han kan trække hen til vores ben. Og det er jo ligesom det, der ligger i det her, ikke? Så den her frihed skal vi jo også have. Går han egentlig helt ud på mødingen der, ikke? Og siger, hvad mund, der er en mus derude. De har været der, siger hun. Jeg ved det. Og Bella, han er der. Inden sammen med Bettina, siger han, det er også meget hyggeligt. Og så har vi lejet bjergbestiger heroppe, eller hvad? Ja. Fanden laver den derovre? Det er det ikke. Den holder du pause, eller? Eller skal vi komme med en kop kaffe, eller? Nå, du er ved at få den der ned, og det er gået. Ikke så godt, kan jeg se. Og nu er der hunden, og så kan du nok ikke vælte den ned. Før jeg går igen. Så kom ham, den store dreng der også. Og da jeg går... Lad mig lige op, Mathias, det kan jeg godt, siger.
Skal jeg komme op til dig? Ja. Det er bare glat. Sådan der. Det er godt, Pelle. Sådan der, dreng. Ej, jeg kan herovre også, siger Isi. Ja, han kan klatre. Så hvad laver du derop? Nå, drenge og piger, kom. Det der, det må de der to tøse sig selv om, ikke? Lad vi ses, piger, hvordan I så gør det. Honey, Smilla, Isi, kom. Pelle. Pelle, kom. Der går vi herover. Ikke der. Kom, dreng. Smilla, skal du med? En lille tosse. Kom så. Gå over på den anden side. Men det her, det er jo altså også en del af træningen, selvom når vi træner de her 28 dage, så er det jo også, at noget af det, han skal, det er at lære det her. At du vil gerne ind igen, skat. Det er der. Det er der, vi går ind, ikke? Isi, kom. Jeg skal lige have honey med det også. Det var godt, honey. Og Pelle elsker at gå den her vej rundt om bilerne, sjovt nok. Så skal han altså den vej der. Og stå dernede. Og hvis vi er heldige, så sidder snoren fast. Godt, det gjorde den ikke. Det var godt, dreng. Fordi så kan man lige gå på fortovet der, ikke? Det synes de er meget sjovere jo. End at gå på det andet. Nå, det bliver kun Honey og Pelle. Det er også lige meget. Så går de ud og går en lille tur her herude, ikke? Så, men sådan ser morgenerne altså også ud hos os. Det er også det her. Og får hunde den der frihed, ja, når de kan, så gør de. Hansi? Det er altid nemt bare at kalde på hende, så kommer han jo også. Pelle kommer jo også, når man kalder på ham, så der er ikke så meget der. Det er godt. Og så kan man sige, hvorfor har Pelle snor på, og det har de andre, ikke? Ja, det er, de andre er vores hunde, ikke? Dem kender vi, dem ved vi. Det her er en træningshund. Det skal være sådan, at der jeg altid lige kan prøve på snoren her. Hvis det skulle være, så bum, så har jeg ham lige der, hvis det skulle være, ikke? Men meningen er faktisk, at vi skal hæve ud og lege lidt. Sådan morgen. Og lege, det er ikke træne. Det er træner skal lege. Kom herud og snuse. Honey. Honey, det er bare vores vandbrønd, ikke? Det er bare vand. Kom. Kom herover. Der er ikke nogen mus dernede. De er herude. Kom, honey. Hvordan der? De er herude, du. Jeg skal prøve, du at fange den der. Og vi skal have den her. Ikke så vil vi vise ham vejen. Nu står Peter og kigger på. Isi, det kan være, I kan se, men det står, han står helt dernede. Ja, det der hund. Det kan Pelle jo godt se, jo. Så. Nå, det var bare lidt, lidt hyggemorgen for os andre. Så vi vil ønske jer en god weekend. Og så skal vi prøve at gøre vores bedste for at få en god weekend. Vores weekend er jo ikke startet endnu. Vi er jo, skal jo træne og træne og træne. Vi har tre drenge, vi er ude og at arbejde med, så det bliver rigtig hyggeligt, og det er en god dag jo, kan I se. Prøv lige at se solen. Fantastisk, ikke? Vi ses.